Hej alle sammen og hjertelig velkommen til min julekalender. Det her det er den 1. december, som I kan se her på bagvæggen. Og som I også kan se, så har jeg pyntet op til julen. Jeg synes, det kunne være rigtig, rigtig hyggeligt, hvis vi fik samlet en masse spørgsmål til de kommende episoder af min julekalender. Og så vil jeg hver dag i hele december måned svare på et spørgsmål, som I har stillet mig. Det første, jeg vil introducere jer for, det er den her billede-gætte-konkurrence-agtige ting, som jeg har bikset sammen. Jeg har taget et stort billede, og så har jeg zoomet helt ind på billedet, så man næsten ikke kan se, hvad det er. Og det er så jeres opgave at gætte, hvad billedet rent faktisk er. Og det, I simpelthen skal, det er, at I skal gætte, hvad det her billede, som kommer frem på skærmen nu, forestiller. Og hvis I har et forslag, så gå ned og skriv det i kommentarfeltet. Så vælger jeg en af dem, som har svaret rigtigt, som kommer med i min næste video. Jeg håber, I kommer med nogle rigtig gode forslag til, hvad I tror, at dagens billede er. Udover det, så vil jeg ønske jer alle sammen en rigtig, rigtig dejlig 1. december. Og jeg håber, at mange af jer har lyst til at følge med i min julekalender her på Facebook og på YouTube. Og så ses vi igen allerede i morgen.